Den er simpelthen så vild. Ja. Prøv at høre, det er jo fint nok, at det ikke er ham. Så nu kan finde, hvad det her været værre. Der går lige en halv. Jeg får det hele på video. Det er bare godt. Det er bare ikke pille med Mercedes, hva'? Det sagde med han. Pomme. Hej. Simba. Simba. Kig på dit ansigt. Ah! Simba, han må bare ikke træde ovenpå dem. Nej, det er det. Men det er godt, det ikke er ham, der er sur. Fordi at Pomme bider den tyk pels der, det sker det ikke lige ved. Jeg tror ikke, han bider. Han havde hår i munden før. Din hissige hund. Han har halen på, han bliver ved det. Hunden laver backflip. Han er jo sindssyg hund. Hallo? Spis! Løb, Mercedes! Løb! Hvad med? Kom her. Han synes, det er sjovt. Det er bare tale. Kom med. Kom her. Hvad skabet sker der for dig, Pomme? Shit. Hvor den hår i munden. Ikke Mercedes. Han bliver også selv hen. Hvad laver du? Hvad laver du? Det er hår i munden. Hvad kæft, mand? Det kommer til at foregå den første halvtime, så bliver det lige pludselig bare til at ligge og kigge på det. Ja, det bliver træt. Ja. Simba, han er også forkert. Han går bare hen. Ja. Prøv at se, han bliver